Du så måske, at der kom en 2x84 SBC ud i går aftes, og så tænker du for dig selv, er det worth it at lave den, fordi den er faktisk ret dyr? Det vil jeg prøve at give dig svaret på i dag, fordi jeg sad nemlig i går på stream og åbnede de her pakker i flere timer, og jeg synes egentlig, at det virkede som om, de var ret gode. I kan se resultatet lige her. Hvor er dem begge? Yes, sir. 5x80. Pain. Laporte måske, okay, det er nok noget af det bedste, man kan få på Spanien, som ikke er kvinder. Jens Sand. 10x83. Kom nu med noget godt. Italien. Di Lorenzo, 85 rated som den bedste. Det er bare ikke særlig godt. Okay, er vi klar til vores første 2x84? Det er nu, vi skal se noget godt. Så folk kan vide, det er faktisk worth it at bruge et 85 rated hold på det her. Hvad? En engelsk Chelsea CB. 85 rated Bright. Det var ikke særlig godt. Rashford, baby. Forbasket. Lad os se pakke nummer 2. Det skal være bedre end 85. Det er det ikke, når det er Spanien. Det er det bare ikke. Det er det godt nok ikke. Det er det faktisk. Det er Parejo. Han er stadig walkout på en eller anden måde. Så første walkout. Vi tager det. Rashford baby. Røj. Rüdiger. Se, det er godt det her. Det er jo fedt. Rüdiger. Let's go. Pakke nummer 3. Spanien igen. Parejo igen. Thiago. Nå. 2x84. Igen. USA, det kan være godt, men det tror jeg ikke, det er. Så hvor rating er vi ude i? Okay, 87 Lavelle. Hun ser rimelig decent ud. Og Dudek, legenden. Bare ikke den rigtige Dudek. Og 2x84 kom nu med et special kort. Stadig ingen special kort. Tysk, Cam, Musiala. Det skal være Musiala så. Dårligste pakke indtil videre, det er jeg meget ked af. Det er jeg meget, meget... Okay, Rafinha alligevel. Det er sådan ret godt. Endnu en. Another one. Tysk igen. Neuer. Eller en kvinde. Hvad siger vi? Neuer, 87. Stadig ingen double walkout endnu. Øj! Rafael. Det værste er, jeg synes mere end... Altså, der er flere af pakkerne, der er worth, end der ikke er worth. Det der, det er jo sindssygt. Bare lige at få Varane i sådan en her. Lad os lige se, hvad der er i den her. Spidskort. Spidskort. Ja tak, spidskort. Modric. No way. 91 Modric. Hvem er det, jeg åbner for lige nu? Får simpelthen 91 Modric i en 2x84 pakke. De er altså gode. De her packs, de er absurd gode. Du har aldrig pakket noget godt for mig. Det bliver nu så, hvis vi... Det bliver nu, jeg gør det. Intet spidskort den her gang. Du skal tænke på, Vesvin Gulashi er jo faktisk virkelig, virkelig en god målmand. Altså, det er så sjældent, man får en ungarsk spiller, som man skal bare værdsætte, når man får en. Lad os se, hvad der ligger i den her special kort. Nej, Spanien, det er godt. Hvem er det? Grimaldo, 84, som den bedste. Come on. Special kort. Det er ikke et special kort. Nej. Parejo så. Okay, double walkout, please. Ja, double walkout. Okay, hvad ligger der bagved? Hvem er det? Hvem er ham der? Ruben Dias. Det var Parejo, jeg kiggede på, som jeg ikke kunne se, hvem det var. Okay, double walkout, Jakob. Det kan du ikke være utilfreds med. Nå, kom nu. Spidskort, spidskort, spidskort. Ingen spidskort. Tysk. Nøjer igen, eller hvad? Nej, hvem er det? En tysk kvinde. Froms. Det er måske ikke så godt. Okay, Rafinha igen. Ærligt, det er en af de bedste 84 rated, man kan få, tror jeg. Så we take it, we take it. Kom nu, endnu en. Spidskort. England. Højre bak. Trent så. Trent 86. Double walkout måske. Nej. Det er ikke det bedste i verden. Trent. Ikke lige, hvad han har været. Come on. Kvarter. Dona. Ej, han er lige gået ud som inform for 25 minutter siden. Men det er sgu stadig godt nok, synes jeg. Ikke det bedste, men at koke. Mm. Hvad får vi her? Belgien. Nej, nej, nej. Man får da ikke Carrasco som den bedste i en 2x84. Det kan umuligt være ringere, det der er inde bagved. Hvem er bagved? Det kan ikke være dårligere. Müller, okay, det var dårligere. Det her, det er den dårligste pakke, Vestfyn. Husk det. Du er ikke den, der har fået den dårligste pakke. Det her, det går nok ringe. Nå, lad os se her. Spidskort? Nope. Argentina. Så det er Lautaro. Yes, dobbelt. Nej, ikke dobbelt.
Okay, 87 rated Lautaro. Første gang vi ser ham. Og et dobbelt interpakke. Så har man ligesom set det med. Så er vi klar til FIFA bingo. Og så må jeg tage det L, hvis det er tysk. Nøjer igen. Hvad? Trap? Er han walkout? Nej. Okay, shit man. Der er mange dårlige spillere også. Come on. Lad os se. Spidskorten. Nope. Italien. Berardi. 85. Det er jo ikke godt. Kunne faktisk også have været Chiesa, tror jeg. Men det havde været endnu dårligere. Pope. Skal vi lige tage 2x83 også? Come on. Ej, så bliver vi bare... Ej, pain. Pain. Det var dog Pardepo, tror jeg faktisk. Oj! No way. Det var faktisk en god pakke. Det var jeg glad for, at jeg lige fik med. Det var klasse. Come on. Stadig ingen special. Okay. Nej, hvad? Var jeg den eneste, der var overbevist om, at det var Osimhen der? Nej, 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 nej. En 84 rated målmand, Nana Dosi. Ej, og Pernille Harder. 2x84. Endnu en. 20 minutters pause. Ringer det held? Ej, ikke Thiago Silva. No fucking way. Det var ringen. Nå, kom nu. 2x84. Det er bare ikke godt, det der at få Pierre Emil Højbjerg. Det kunne ikke blive meget værre, faktisk. Okay, det er altså en 3x85, den her. Lidt vildere pack. Det skal være... Saka? Okay. Double walkout måske? Ja, tak. Okay, det er ikke engang Saka, det er Meat. Og så er det Bruno Fernandes. Okay. Triple walkout, hvor er det klasse, mand. Og det får vi altså ikke her. Så skal det være angriber. Osimhen? Osimhen! Let's go, gutter. Så skete der noget. Men det er altså ikke en double walkout, så vi kan godt komme hurtigt videre. Dalman, hende har fået sådan 8 gange. Nå, endnu en 82. 84 gange 2 er det, jeg prøver at sige. Og det er pæne igen. Højre midt. Hvem er det? Llorente? Okay. Udmærket. Det er i hvert fald nogenlunde brugbart. Men jeg føler bare, at der er mange, der har en lås i forvejen, så lad os håbe, ham her ikke har det. Og det har han ikke. Så vi tager og Dalman for 500. gang nu. Lad os starte med 2x84. Den ved jeg, vi skal åbne. Spidskår, let's go. Götze. Götze. Double walkout måske. Nej, det er det ikke. Så havde Götze ikke været forst, tror jeg. Okay, det tager vi. Det tænker vi tager. Götze-missen og Cascarino. God supersom måske. 3x85. Back to back? Nej. Tysk. CDM, okay. Så Oberdorf, please være double walkout i det mindste. Ja tak, double walkout. Kom nu. Hvem kommer der over til højre? Please være Neymar, Mbappé eller et eller andet. Griezmann? Grisemanden. 88. Og her var Magnus. Det er godt. Det er sgu godt. Det må man bare sige. 3x85. Specialkort. Nej. England. Kane så. Får vi rent faktisk Harry Kane? Det er første gang, jeg pakker ham i år så. Sygt. 90 rated. I guess. Han er nok ikke så brugbar, men good fader. Hvad er der bagved? Oj, nej, nej, nej. What? Altså, hun er ikke god, hende her. Hun er lort, men det er specialkort. Og så var han. Kæmpe gave. Skal vi gætte på, at han har ham tradable? En kvinde United-spiller, en nuværende United-spiller og en kommende United-spiller. Come on. Frankrig. Manjane, please. Okay, Manjane. Double walk-up måske. Nej, ikke lige det, man går og drømmer om, vel? James. Lad os se Mikkels pakke her. 2x84. England. Det er ikke Pope. Nej, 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 nej. Müller til gengæld virkelig god spiller. 5x80. Lad os se. Brasilien. CBI. Vi har fået ham for mange gange, Thiago Silva, synes jeg. Så har vi 2x83. Ikke noget special. Brasilien igen. CM. Bruno. Bruno Guimaraes. 2x84. Come on. Det skal være bedre nu. Italien. Angriber. Chiro. Eller en kvinde. 86 rated. Okay. Girelli. Walkout. Og 3x85. Specialkort nu. Nej. Spanien. Ej, det er ikke godt. Så skal det være double walkout. Det skal være double walkout, før det kan være godt. Det er det også. Okay. En kvinde. Renard. 88. 10x83. Lad os se. Special. Nej. Italien. CB. Nej. Bastoni. 83. Okay, han er 85. Okay, jeg troede lige, du fik bogstaveligt talt 3 eller 10 83 rated. Er der noget, der kan bruges til noget, dog?
Koulibaly, Bremer og Kolomoani, måske du kan bruge ham. Og det var altså alt for den her video, venner. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg håber stadig, I kan lide de her små pack-openings, jeg laver for jer derude. Specielt fordi jeg jo ikke åbner så mange packs selv i det, at jeg er Road to Glory. Så jeg håber stadig, I nyder de her videoer. Hvis I gør det, må I selvfølgelig rigtig gerne smide dem et stort, stort like. Også gerne subscribe til kanalen. Og husk, hvis du har nogle pakker, du gerne vil have åbnet, så er det altså bare at hoppe forbi min Twitch-kanal. Det står nede i beskrivelsen, så vil jeg endelig gerne åbne pakker for jer. Men ellers, venner, så håber jeg bare, at I har en dejlig dag derude, og så ses vi ellers bare i næste video.